Gåsejagt. Filmen er optaget i det sydlige Sverige og på Island. Vi følger jægerne Torben, Frank og Brian, der er bidt af gåsejagt. I filmen kommer de ud for nogle helt fantastiske jagtoplevelser. En unik film for havlbøssejægeren efter de eftertragtede gæs. Jagten foregår fra skjul og med lokkegæs. Se denne spændende film om gåsejagt, når det er bedst. Filmen er optaget på Barsebäck i det sydlige Sverige, hvor der kommer store flokke af grågæs og kanadagæs. I selskab med Robert Schmidt fra Island besøger jægerne Sagaøen for at prøve kræfter med gåsearterne Grey, Pinkfooted og Speckled-bellied Goose. En enestående film om gåsejagt fra skjul med lokkefugle. Det er en drøm og en oplevelse at prøve et ægte træk på gæs for mange jægere. Oplev dette og nyd denne dejlige film om gåsejagt.